Jeg var lidt i tvivl sidste år, om det var en god idé, om det var noget, folk gad at se. Men med 172.000 visninger på et år, så fik jeg svaret, I vil gerne se det. Hvad er det, I gerne vil se? Det er, at jeg viser alle de hold, jeg har haft i løbet af det forgangne FIFA, som så i år er FIFA 20. Fordi FIFA 21, det udkommer snart. Jeg er færdig med FIFA 20, det vil sige, at der kommer ikke flere hold. Og hvis du ikke vil gå glip af noget FIFA 21 content, når det dropper, for det gør det snart, så husk selvfølgelig at subscribe på kanalen og så ned og slå klokken til. Og hvis du samtidig sidder og undrer dig over, hvad er det her plakater af Ronaldo og Aubameyang, Messi, så er det nogle metalplakater, du kan købe ind på Displayed. Du har sikkert hørt om dem før. Hvis du ikke har, så er der link i beskrivelsen til Displayed. Og hvis du samtidig bruger koden JKFIFA, så får du 20% rabat. Jeg har haft dem sådan i over et år, men der er stadig mange, der ikke kender til dem. Og hvis du vil bruge dine penge nogle andre steder, så ved du også, at jeg har merch. Dailymerch.dk/JKFIFA. Bolde, t-shirt, hoodies. Kommer snart noget mere, så det kan I se frem til. Men nu er det vist bare at hoppe ind og kigge på, hvad for nogle hold jeg har haft i løbet af FIFA 20. Og derfor skal vi selvfølgelig et smut ind på footbin. Og når man snakker om solen, Displayed. Jeg har ikke placeret den der, siger det bare. Men jeg har lidt mindre hold i forhold til sidste år, fordi jeg stoppede lidt før i år. Men vi har stadig en del hold, vi skal køre igennem. Så lad os kigge på, hvad for et hold jeg havde til den første weekend league i FIFA 20. Okay, interessant. Hvad kører jeg? Kørte 4-4-2? Jeg har nok kørt 4-3-2, hvis jeg kender mig selv rigtigt. Man kan godt mærke, hvilket hold jeg er fan af. Vi har Tierney, Socrates, Auba, Laka. Jeg kan huske, min mål var bare, at jeg skulle have Aubameyang ind på det hold med det samme. Det fik jeg så også. Så fik jeg Alisson, untradeable, som jeg var ret glad for. Brugte ham også sådan 500 kampe, tror jeg. De unge var, jeg vil skyde på 85 rated dengang. Ellers, det var jo som sagt, man var stadig ny i spillet. Og når du er ny i spillet, så er der bare noget, der er vigtigt i offensiven. Og hvis vi kigger på Maximin, Aubameyang og Dembélé, så var jeg ikke i tvivl om, det var pace, der var ret vigtigt. Så vi kørte ret meget på pacen. Hvad var det, jeg fik? Jeg vil næsten sige, at jeg fik guld 1. Men det tror jeg ikke, jeg gjorde. Det er faktisk lige før, jeg tror, jeg fik Elite 2. Hvorfor kan jeg ikke huske det her? Jeg tror, jeg fik Elite 2, for jeg mener faktisk, at jeg sprang både guld 1 og Elite 3 over. Men jeg er ikke sikker. Det kan også være, at jeg fik guld 1. Ikke verdens bedste hukommelse med det. Hukommelsen skal nok blive bedre, da vi kommer lidt hen til nogle andre hold. Der blev så med ændret lidt på hold til uge 2. Det var her, jeg begyndte at eksperimentere med Firmino på CM. Jeg ved ikke rigtigt, om det var en god idé. Han endte så faktisk set, at man får nogle sådan kort som Scream og så videre, du rent faktisk kunne bruge dernede. Jeg prøvede det med hans normale kort. Det var okay. Igen, jeg har ingen anelse om, hvad jeg fik. Jeg ved, jeg fik Aubameyang ind på holdet. Fik åbenbart Lucas untradeable. Mertens altid et sikkert shout. De her Napoli-spillere plejer sjældent at koste store, men alligevel var rimelig fine. Men jeg kan godt nok all in på den der Van Dijk. Jeg kan ikke forestille mig, at den har været billig i anden weekend league. Det må have været flere 100.000 coins. Plus jeg lavede Auba. Jeg ved tilfældigvis, at han var rimelig dyr. Men Tierney, han skulle ikke stedet. At jeg solgte Laka efter en uge, det er for dårligt, men han var ikke god, til så meget kan jeg huske. Så siger vi ellers farvel til Napoli og siger goddag til Bayern München. Det er rigtig big up, my man Levan. Det var vel den første inform af mange, han endte med at få. Jeg fik den som i rød, fik også købt Pogba, Kante. Selvfølgelig så skulle Pepe lige ind på holdet. Jeg tror ikke, han var god, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg mener faktisk, han var virkelig, virkelig dårlig. At jeg virkelig bare ikke kunne skrue med ham, men sådan det. Allerede nu, vi er Weekend League 3. Vi har Kante, Pogba, Van Dijk. Det er forholdsvis godt, men jeg føler stadig, at den der offensiv mangler et eller andet. Men jeg tror bare, det er fordi, når jeg kigger tilbage på FIFA 20, så var de her, i hvert fald Pepe og Auba, de var ikke helt bygget til det her spil, og Lucas ikke meget i shooting. Og så havde de jo fjernet time finesse og hovedstød for den sags skyld, så jeg kan ikke forestille mig, at Levan var specielt god. Men en mand, jeg kan forestille mig, var rimelig god, og det siger jeg ikke kun, fordi jeg havde ham i sådan 1000 kampe eller sådan noget. Jeg ved faktisk ikke, hvad det endte med. Neymar, jeg har sikkert vist en eller anden recap-video, hvor mange kamp det endte med ham. Men han kom ind på holdet til 4. weekend league, var rendt ind i stedet for Virgil. Sissoko untradeable, det tager vi. Semedo kom også. Har man med at bruge i lang tid. Ja, okay, Neymar, han kommer nok ikke til at forsvinde forløbligt. Spoiler. Nej, han er der så med igen til 5'eren, hvor vi får Piqué scream in untradeable. Bruger Digne i rød. Det ved jeg. Hvorfor? Var jeg virkelig så desperat? Dembélé, De Jong. De Jong kan til, det var faktisk generelt en fin midtbane. Af en eller anden grund, så var alle gode med Piqué. Ikke mig. Jeg kunne simpelthen ikke finde ud af at bruge ham. Jeg ved ikke, hvad det var, men han var god. Altid mod mig. Det var med Mbappé egentlig også generelt, kan jeg huske. Jeg fik ham så ind på holdet, og så havde vi ellers en duo, der vindede Auba. Han er stadig på holdet. Kante også. Det var så de to, der efterhånden og holdt længst tid, tror jeg. Vi begynder stille og roligt lige noget, men vi er også næsten 2 måneder inden, så det skulle man også forvente. Men ja, Alisson røg, tror jeg nærmest, han gjorde uden før. Ikke helt sikker. Jeg tror egentlig, Alisson var fin, men er Ter Stegen også en fin keeper. Men fik, hvor lang tid brugte jeg lige den der Piqué? Ikke lang tid, den røg her. Jeg synes heller ikke, jeg brugte den lang tid. Weekend League 7 og 8. Første weekender, hvor jeg brugte til samme hold 2 uger i træk. Ikke noget, jeg er specielt fan af. Jeg kan godt lide at eksperimentere lidt. Og så fik jeg Benjetter ind. Igen, første indform. Han fik flere løbende, og de var meget irriterende. Men igen, en af de spillere, hvis jeg husker rigtigt. Jeg fik ikke nok ud af ham i forhold til, hvad alle andre gjorde. Plus det åbenbart kostede Aubas plads på holdet. Det gør også lidt ondt. Men ellers,
fuldt ud meta-hold, vil jeg sige. En mand, der sjældent har været meta i FIFA, det er Messi, men han kunne bare et eller andet i år. De der små agile dribling og dragback især. Du får finder nærmest ikke en bedre dragback end Messi, så han kom ind på holdet. Og vi siger farvel til Benet, der jeg aldrig rigtig fik det store ud af. Ramos untradeable. Modric untradeable. Jeg pakkede generelt utrolig mange realspillere i år. Så den der offensiv, jeg kan ikke forestille mig, at det ikke er gået godt. Men samtidig så kigger jeg på det og tænker, jeg har spillet diamant, fordi det her, det er tre centrale midtbandspillere, og det er det tre offensive. Det virker ikke som nogen god idé, så jeg har ingen anelse om, hvordan det gik, men det kan også være Modric, som måske var offensiv, men det burde heller ikke have gået specielt godt. Åh, han er tilbage! Ben Yedder. Ja, det kan være, det gik bedre anden gang, som sagt, jeg kan ikke huske det. Men noget siger mig, at jeg eksperimenterede med diamanten i uge 9, og så Weekend League 10, ud med Modric på bænken, ind med Ben Yedder til offensiven. Tilbage nok til en 4-3-2, hvis jeg kender mig selv rigtigt. Og det er der, det ligner et hold, hvor man tænker, godt, nu er vi set, og så skal vi bare begynde at opgradere løbende. Lad os se, om jeg så gjorde det. Altså, hvis jeg havde det der akkord på daværende tidspunkt i U11, så jo, så var det en upgrade. Diego Carlos var ikke 93 rated. Og han var, jeg vil sige 86, med en rimelig god pace, en god forsvarsspiller. Fortryder ikke at lade ham, som sagt, han kostede 100.000. De endte med at vinde Europa League, så det var en fin investering. Muligvis brugte ham i SPC allerede sådan i løbet af marts, februar, snakker vi ikke om. Men ja, U11 ser fint ud. Og så efter noget tids opsparing, så fik jeg endelig råd til den der Firmino, der havde sådan 20 mere i defending end det kort, jeg allerede havde brugt på CM. Han fik et scream kort med 80 i defending. Så tænker jeg, yes, det er min tur til at shine. Hammer Kante, det må være bedre end De Jong. Og det var også sjovt, han havde trods alt 5 stjerne skills. Åh nej, det havde han vel ikke på det tid. Nej, han havde det ikke på det tidspunkt, men han var stadig god. Teles rød, det klæder man aldrig over. Og så kom Dembélé tilbage. Tror jeg ikke, han var der før. Nej, det var i stedet for Ben Yedder. Jeg tror bare, at det gik op for mig, at skills var åbenbart, hvad der skulle til, for at jeg havde det sjovt. For det virker da som en downgrade, men det var nok for at få råd til Firmino. Det giver mening. Noget, der ikke giver mening. Måske lidt. Som sagt, jeg spiller FIFA for at have det sjovt, og man ved måske min... En af mine all-time yndlingsspillere, det er Kaká. Han kom ind på holdet, og jeg husker tydeligt, det var en fejl. Men det var også bare sådan, Dembélé var ikke god. Og jeg skulle bare bruge sådan, okay, det var en bred kame. Det er ikke den vigtigste plads for mig. Det er ikke den plads, jeg ser mest. Så jeg sådan, okay, lad os prøve Kaká. Det gjorde jeg. Det var ikke en succes. Men det var sjovt at prøve, som sagt. 5-stjerne skills. Og så det er bare altid sjovt at spille FIFA med de spillere, man sådan ekstra godt kan lide. Og Kaká, han er sådan helt deroppe af. Det vil jeg også mene, Cristiano Ronaldo, han er. Han er ikke helt oppe på sådan noget. Angle og Kaká-status, men ja, en af de bedste nogensinde. Og rende rundt med en offensiv med Neymar, Mbappe, Messi, Ronaldo. Det lyder godt nok farligt. 79 og 76 defending, det lyder så også halvfarligt, hvad rende inform ser også utroligt god ud. Men ja, Ronaldo, et spil, der var lidt tungt, der passer han måske ikke perfekt til. Men han er stadig Ronaldo, så jeg tænker, han stadig fik lavet en del mål. Og ja, vi brugte altså det hold 2 uger i streg. Så kom der lidt, ja, coins ind. Jeg kunne upgrade lidt. Ret sikker på, at det også var samme periode, hvor jeg blev ramt af en sygdom, hvor jeg bare troede, det er slut for mig. Men jeg klarede den, og vi vendte tilbage til at kunne få råd til en Timo Werdiongen, en Clarence Seedorf Prime, ikke spørg hvorfor. Og så fik jeg en bar på råd for første gang. Ja, vent og se. Diego Carlos havde jeg godt nok lang tid, det husker jeg slet ikke. Ja, vi nedgraderede så Varane og fik så coinsen sparet op til De Jong. Jeg bare havde set frem til at prøve. En Timo Werdiongen-spiller, det er altid det fedeste. Port designet så også bare det fedeste nogensinde. Og De Jong var også utrolig god. Seedorf, videre til næste hold. Altså, der er en grund til, at han kun spillede en uge. Seedorf ud, vi er rar ind, det lyder allerede bedre. Og så offrede jeg simpelthen Cristiano Ronaldo for Martinelli. Ja, hvis man er i tvivl, så er jeg Arsenal-fan. Han var 3-3 combo. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg tænkte på. Som sagt, spiller FIFA for at have det sjovt. Det var fedt at have Martinelli. Og selvom han ikke har gameface, er han ikke nogen Ronaldo i FIFA, hvis I skulle være i tvivl. En, der nok var lidt bedre end Cristiano Ronaldo, det var Timo Werner. Vi nedgraderede De Jong til en 87, fordi jeg følte ikke, jeg fik nok ud af currency'en. Det var næsten, jeg tror, det var 1-8 for De Jong. Og hans inform var måske sådan 200.000. Så okay, så gør vi det. Og så brugte vi penge på en offensiv. Det blev til Mané. Og han kunne bare score så mange mål, skabe så mange chancer. Men han kunne virkelig også ramme stolpen. Så det var ret irriterende. Så fik Kieran Tierney en SBC. Den skulle jeg lave. Future Stars droppet, så vi købte os Emerson. Fik Virgil tilbage. Alisson tilbage. Og igen, når jeg kigger på det hold, så offensiven god. Midtbanen god. Forsvaret godt. Hvad gør jeg efterfølgende? Altså, jeg brugte holdet 2 uger i streg. Så der må komme en stor upgrade nogle ting. Weekend League 21, det gjorde der også. Johan Cruyff ind. Ja, jeg fik nok af Mané og hans trang til at skulle ramme stolpen. Og så David Luiz i stedet for Vieira, det er rigtigt. Og det var ikke en fejl. Det der David Luiz kort, det var så godt. Han var bedre end Vieira. Det var han bare. Det indikerer statsen så samtidig. Men ja, baby Cruyff. Jeg synes, han var utrolig dyr for 89 rated. Jeg kan ikke huske, hvad det var, men vi var... det var vel også plus 2 mil, fordi jeg mener, det var under den samme pris som Mané. Og det var, Mané var så mange ratings højere. Men jeg tænkte, icon-effekten, den må kunne et eller andet. Og det kunne den. Krøj for god. Coinsen er værd. Det ved jeg ikke. Altså, jeg havde holdt i 2 uger, så det var okay jo. Men så sagde vi også farvel til Krøj. Vi sagde
Hej til Balak. Jeg eksperimenterer lidt for meget nogle gange, jeg ved det godt. Vi siger også velkommen til Ballerin, han fik også en SBC. Og det her Ribéry-kort, det var også bare sindssygt godt. Det er en shapeshifter, ja. Så byttede vi Ballerin og Emerson in-game, er jeg ret sikker på. Kæmpe succes var det nok ikke, jeg vil ikke leve for jer. Men Ribéry, han var seriøst god. Balak, ham skal I ikke købe. Og jeg kan se, at der står 20, 21, 22, og så springer den direkte op til 24. Så tænker I nok, nå, har du glemt et hold? Det har jeg ikke. Men det var fordi, at i Weekend League 23, der spillede jeg Weekend League, men ikke FIFA 20, der gik jeg tilbage til FIFA 19. Så I kan se videoen fra sidste år for at se, hvilket hold jeg brugte der. Det var lidt bedre end det, jeg havde i FIFA 20 i hvert fald. Så jeg fik lige en enkelt pause på FIFA 20, og så vendte vi tilbage i EU 24. Og jeg var ikke den eneste, der vendte tilbage, det gjorde Ronaldo også, men en bedre version, og samtidig en version, der var venstrebenet. For fik Ronaldo shapeshifter ind, venstrebenet, det var lidt mærkeligt at tilvende sig til, men han var god. Hardeborg god, brugte ham på centerback. Atal god. Balak. Hvordan overlevede Balak? Han var nok fint nok, men stadig kan man virkelig ikke finde bedre, det kunne man nok ikke. Og nu kigger jeg på det her hold og tænker, vi er Weekend League 25. Hvad ændrede? Noget siger mig, at det der 92 ændrede sig til 93. Yep, det gjorde det. Så Weekend League 24, Mbappe rød 92, og Weekend League 25, Mbappe rød 93. Og det kan jeg så regne ud, det var i starten af april, for det var den weekend, jeg lancerede mit merch. Link i beskrivelsen. Men jeg fik simpelthen min anden Mbappe rød. Jeg ved ikke, hvad chancen for det er. Og så kom der en promo, som jeg var helt vild med. Det var footbirthday. Og det gjorde, at vi kunne få spillere som Hazard. Alan Sehn Maximangen hygger os lidt med dem, og Hazard han var sindssygt god. Maximangen var også fin, men han var også en dyr herre. Hazard han var så god. Marcelo, CM, offensiv, men fin. Bytter selvfølgelig det, siger Kante, det var også okay. Men jeg kan huske her, der havde jeg sådan for første gang, der havde jeg en plan, og så skulle jeg bygge videre på det. Så skulle det være shapeshifter Kante, prime det, så i og så videre. Så lad os se, hvad den endte med. Det endte med en shapeshifter Kante. Ja, okay. Så det var den eneste upgrade, jeg lavede over tre weekender. Den ene weekend, der spillede man 89, to næste, der spillede man 92. Okay, så må holdet også have været godt, kan man sige. Så kommer vi frem til Weekend League 29. Jeg fik lige pludselig coins liggende, og så tænker jeg, lad mig da lige købe sit andet 94. Ja, det var dumt. Han var da i hvert fald ikke de coins værd, hvis man skulle være i tvivl. Varane kom ind på holdet, han var så god, Varane. Det var helt vildt, hvor god han var. Men ja, altså Marcelo synes jeg nærmest var bedre end sit andet, hvilket ikke burde være muligt, men det var det. Og så sker der ellers lov for, at der skete ting og sager til Weekend League 29. Hvad er der lige? What? Ah, Timothy Thyssen. Ja, okay, det giver mening. Jeg så bare Pelé, Kante, Campbell og sådan lidt, hvad foregår der? Men det er rigtigt. Timothy Thyssen kom Weekend League 30. Det er nu, det begynder at gå hurtigt. Så spænd sikkerhedsselen for det her hold. Det ser fint ud nu. Jeg giver det lige et par uger, så vi er heroppe i stedet for. Og når Timothy Thyssen først dropper, jeg er ikke typen med mest pack-lock sådan i løbet af året. Jeg havde pakket Varane inden for dem, solgte ham for sådan 450-500.000. Kroos, Scream, 300.000. Ellers ikke rigtig det store. Det var sådan noget untradeable. For eksempel Mbappé og sådan noget. Så kommer Tots. Jeg ved ikke, om det er sket her. Det er det nok ikke. Eller er det? Jeg pakkede først Joe Gomez i Elite 3 Rewards fra Community Tots. Ugen efter, der pakker jeg Sergio Aguero Tots. Jo, det må være sket. Jeg har pakket Aguero her, fordi Henderson han er der. Og Mané er der. Ja, okay. Så jeg gik ud fra, at jeg lige havde pakket Aguero. Solgt, hvad jeg ellers havde, plus Aguero selvfølgelig. Så jeg købt Pelé. Jeg har købt det der hold. Men lidt tilbage i en bedre version før. Interessant. Lad os se, hvor hurtigt det går nu fra 30 frem til... Så det 42, der sidste hold. Ja, okay. Diego Carlos, han blev Tots. Robo, Martes, fik også lige Jadon Sancho ind, en mand jeg elskede FIFA 19. Skills var ikke det samme i 20, men han var stadig fin. Jeg kan huske, da jeg først fik den der Kante tippet via ind, og så hvor god den var med egne øjne. Det var så vildt. Havde du først Kante, så var du good. Det er som om han gjorde alt arbejdet for dig. Og så hjalp det også at have Pelé op foran. Men ingen Neymar. Oh, Weekend League 32. Noget siger mig, der lige har været Bundesliga Tots, for jeg kan se Upamecano, eller også så var det Cabral. Med det spanske. En af delene. Køber Varane Tots, køber Alfonso Davies Tots. Big up Davies for at vinde Champions League. Og jeg igen holdt det er fint. Men det er ikke sådan FIFA 19, hvor vi først rammer Tots og bang, så stiger holdet bare gange 40. Men vi havde heller ikke Icon SBC i år, så det var svært at gøre holdet sådan meget bedre. Især fordi min rewards, de var sådan gode i starten af Tots. Det gik lidt hurtigt ned ad bakke, men det er stadig fint. Weekend League 33, det perfekte midterforsvar, Varane Campbell. Jeg tror, det er det bedste makkerpar, jeg sådan følte, jeg havde i løbet af året. Det var så godt. Promes Tagliafico. Jeg synes, jeg var genial, fordi jeg snipede dem begge to. Købte dem sådan til sammen for 900.000 coins, så jeg købte Promes for 700, tak det fik 200. Det gjorde jeg torsdag, så igen sådan lørdag søndag, der gik de for 400 til sammen. Så please lad mig spørge mig om råd i forhold til trading, fordi det kan jeg tydeligvis ikke finde ud af, som jeg nok godt kan se. Jeg kan finde ud af FIFA, og jeg er ret sikker på, at fra nu af, og egentlig også noget tid tilbage, aldrig rigtig under Elite. Jeg vil næsten skyde på, at jeg fik Elite minimum.
hver evig eneste Weekend League hele 2020. Jeg kan ikke lige huske det. I må rette mig, hvis jeg tager fejl. Og ja, så blev det tid til de to sidste hold i det normale Weekend League format, jeg kørte. Og der skulle jeg selvfølgelig ud og have det sjovt, så jeg købte Neymar. Hans touch til FIFA 19, det var det bedste kort, jeg nærmest nogensinde havde prøvet. Det var det ikke helt i FIFA 20. Ja, igen, skældes, det virkede ikke. Men ja, vi fik selvfølgelig Cruyff ind igen. Den her gang, der pakkede jeg den dog, så jeg klager ikke i hvert fald. Og jeg er ret sikker på, at det igen, og mens jeg lavede 80 timer stream og udgav merch. Så jeg burde udgive mere merch, så pakker jeg åbenbart gode spillere. Men jeg så kom det der endeligt med DCI Kanche, hvor jeg kunne skifte endgame. Jeg tror, det var sådan 10 uger siden, vi snakkede om det. Fik det aldrig rigtig gjort. Nu gjorde vi det. 2 uger i streg. Det gik også rigtig, rigtig fint. Men så var jeg sådan lidt, nej, jeg skal prøve noget nyt. Så jeg lagde normal Weekend League på hylden og sagde velkommen til PTP, som er Points to Packs. En simpel regel, jeg måtte kun bruge første ejerspillere. De spillere kunne jeg så få igennem packs, SBC's osv. Og det var holdet, jeg startede med. Jeg packede Angri, hvilket var lidt surrealistisk for mig som Arsenal-fan, og han er sådan min all-time yndlingsspiller, Angri. Så packede jeg ham. Alle dem her, de var første ejer. Det var start med Points to Packs. Så valgte lige at udgive noget lækkert, der hed Summer Heat, så vi kunne lave spaceret som Firmino og Diaby. Fik også lidt tilføjet Militao til holdet. Ja, Fabinho kom ind her, mens vi brugte Wan-Bissaka som centerback, hvilket var sindssygt OP. Og så kan jeg huske, at jeg skiftede både mellem Firmino og Benzema på det tidspunkt. Jeg kunne aldrig rigtig finde ud af, hvem der egentlig var bedst. Og de gav vist præcis den samme kemi. Men Benzema's afslutninger, det er nok nogle af de bedste, jeg har prøvet i 24. Så er vi fremme. Weekend League 40. Og jeg skal love for, at jeg fik spenderet coins den der uge. Vi lavede Ribéry til sådan, ja, 800.000. Det er en billet til næsten en mil. Der var Vinicius, Pogba fik en, det var bare en god uge for en som mig, der havde mange point i Points to Packs, og utrolig mange coins liggende, fordi at da jeg startede Points to Packs, der solgte jeg sjovt nok alting. Plus EA, de gav os ikke rigtig promo packs, jeg brugte bare det hele på SBC's, som I nok kan se. Så ja, det var Weekend League 40, og så kan I se, at den springer altså lige 41 over direkte op til 42, som er sidste hold, og det var fordi, jeg glemte at tilmelde mig til 41. Og så var det tid, Points to Packs episode 6. Weekend League 42, det sidste hold, jeg havde hele FIFA 20. Og ja, det er utrolig godt. Packet Moment Blank, fik lavet Thomas Delaney SBC. Og ja, jeg tænker ikke rigtigt, jeg kan klage. Sommerhit, det gav lidt ekstra til holdet. Det må man give EA. Også fordi priserne, sådan Pogba 300.000, Delaney for det der kort 130.000. Og han har bedre stats end de fleste Team of the Year, som var sådan 3-4 millioner. Så det var muligt at prøve gode og sjove kort. Så var det bare synd, at FIFA 20 var spillet, hvor det ikke var muligt at have det sjovt, sådan ligesom de andre år, i hvert fald for mit vedkommende. Jeg kan godt lide at skille, det havde de fjernet. Så ja, det var sidste hold. Det er altså ikke helt FIFA 19 sidste hold, okay? Jeg forstod aldrig rigtig pointen med at fjerne de her SBC'er. Altså Ernie, Hullet, Vieira, alle dem her, det var bare SBC'er. Men Prime Icon SBC'er, det blev fjernet i år. Og det gjorde, det var svært at få det der ultimative hold, desværre. Men hvem ved, jeg ser i hvert fald frem til FIFA 21 og håber, jeg kan få måske lige så godt hold som i 19. I hvert fald gerne lige så godt hold, som jeg nåede at slutte af med i FIFA 20. Men ja, vi er nået til vejs ende af den her video, hvor jeg viser alle mine hold i FIFA 20. Hvis du kunne lide den, vil se en igen. Om et år i FIFA 21, så smid et stort like på den her video, subscribe selvfølgelig, hvis du er ny, så du går glip af noget content, når FIFA 21 først kommer, for der er været en måned til eller sådan noget. Jeg glæder mig. Og ja, så er der et spejl derfra, vi ses igen næste gang. Hej hej.